Vi skal prøve at se lidt nærmere på dimensionsløse grupper. Og dimensionsløse grupper, det er egentlig en videreudvikling af det, vi tidligere har arbejdet med, med enheder. Godt. Grunden til, at det overhovedet er interessant at se på de her dimensionsløse grupper, det er, når vi skal beskrive fysiske systemer, så er det ofte en simplere sammenhæng, man får, når man benytter dimensionsløse grupper, end når man prøver at ignorere dem. Så derfor skal vi være i stand til at finde dem og prøve at beskrive systemer på den måde. Men lad os prøve at se på nogle eksempler. Det første, der har vi tre variable. Vi har en hastighed, den bliver målt i meter per sekund. Vi har en strækning, eller en afstand, den bliver målt i meter. Og så sidst så har vi en acceleration, og den bliver så målt i enheden meter per sekund i anden. Så det er de tre input-værdier, vi har til et eller andet system. Og der skal vi så prøve at se, om vi kan finde en kombination af dem, sådan at alle enhederne går ud med hinanden. Og et eksempel på det, det kan for eksempel være, at vi gerne vil se på hastigheden i anden gange med, nej, vi skriver lige sådan her, delt med strækning og acceleration. Hvis vi prøver at se på enhederne for det her, gør vi lige ved at tegne den her firkantede parentes, så er det enheder, vi ser på. Så enhederne for det her, det bliver så meter per sekund, og alt det her skal i anden, fordi vi havde et total herovre, og det skal så deles med enheden for s, det var meter, gange med enheden for a, der var meter per sekund i anden. Og hvis vi sådan lige prøver at regne det sammen, så får vi meter i anden for oven per sekund i anden, delt med, og for neden så meter gange meter, det bliver også meter i anden, delt med sekund i anden. Det vil sige, at den størrelse herover faktisk er dimensionsløs, da enhederne går præcis ud med hinanden. Så det her op, det er et eksempel på en dimensionsløs gruppe, og vi skal så prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan finde dem. Men først så vil jeg lige prøve at give jer en lille opgave, hvor vi skal prøve at se på tre værdier, og hvordan de kan sættes sammen. Og de tre værdier, I kommer til at få, det er en afstand, r, der bliver målt i meter. Det bliver en acceleration, a, som bliver målt i meter per sekund i anden. Og så bliver det en vinkelhastighed, omega, der bliver målt i sekunder i minus første. Så jeres opgave bliver nu at finde en kombination af r, a og omega, sådan at den bliver enhedsløs. Så kravet bliver, at r, vi kræver lige, at r er med en faktor på, eller en potens på 1, så gange med a, opløft i en potens, den skal I bestemme, gange med omega, opløftet i en anden potens, og så det hele, det skal have en, eller det skal være dimensionsløst, den her kombination. Så prøv at se, om I kan få fyldt det her ind. Den måde, jeg selv vil gå til opgaven på, det er egentlig at prøve at smide al den information ind, jeg kender. Hvis vi prøver at smide dimensionerne er ind, jamen så lad os prøve at se, hvad der kommer ud af det. Der var noget med meter, og den blev opløftet først, så den blev bare stående. Så fra A, der får jeg dimensionerne meter per sekund i anden. Og det skal så opløftes i en eller anden værdi her. Og det er den værdi, jeg skal finde. Og hvis jeg skal have m'et her til at gå ud med det m, der står her, så bliver jeg nødt til at have den i minus første. Fordi ellers så kommer jeg ikke til at dele med den. Og så det, der står tilbage, det kan vi lige prøve at se, hvad det egentlig bliver til.
Der er lidt, jeg hoppet over her. Men meter gange med meter per sekund i anden i minus første. Det er det samme som at vende den her om. Så vi har meter gange med sekunder i anden per meter. Så kan de her 2 meter gå ud. Så har jeg bare sekunder i anden tilbage. Og det er så det, jeg skal have til at gå ud med den sidste. Og enheden for omega, det er sekunder i minus første. Så hvis jeg nu tager omega i anden. Jeg skriver lige sådan her, sekunder i minus første. Det vil jeg så gerne have i anden. Fordi så bliver det sekunder i minus anden. Gange med sekunder i anden, og så går det ud med hinanden. Så det jeg skal have proppet ind, det er på den her plads skal der stå minus 1. Og på den her plads, der skal der stå 2. Og det kan vi så også bare skrive sådan her, som at r gange omega i anden delt med a. Enheden er det. Det er dimensionsløst. Godt. Så langt så godt. Nu kan vi prøve at finde dimensionsløse grupper. I hvert fald hvis vi har nogle få inputværdier. Vi skal også prøve at se på eksempler, hvor vi har mere end en dimensionsløs gruppe. Fordi antallet af dimensionsløse grupper, det behøver ikke kun være en. Man kan godt forestille sig, at man har flere variable end 3, og så kan de sættes sammen på rigtig mange forskellige måder. Men lad os prøve at se på, hvordan man finder antallet af de her dimensionsløse grupper. Og den måde, man gør det på, det er, at man ser på antallet af værdier, og så trækker man antallet af basisenheder fra. Og så får man antal grupper. Altså dimensionsløse grupper, der kommer ud af det. Og lad os bare tage det eksempel, vi havde fat i før. Med de her 3 enheder, eller 3 størrelser. Så den skal vi lige have taget med ned. Sådan der. Godt. Så kan vi prøve at tælle antal værdier. Den må være lige med 3, fordi vi har r som en værdi, vi har a og vi har omega. Der er 3 forskellige værdier. Og så den anden, det er antal basisenheder. Og det er der, vi skal have fat i S-enhederne. Og vi kan bare prøve at tælle op på, hvad vi har. Vi har meter her, og vi har sekunder. Så der må være 2 forskellige. Og der er også sekunder herover, så på den måde er det dækket helt ind. Så hvis vi prøver at sætte ind i formlen herop, så får vi noget med 3 minus 2. Nej, det har en værdi på 1. Og det passer også godt nok med, at vi i sidste opgave fandt en dimensionsløs gruppe. Så der findes en, men der findes heller ikke flere dimensionsløse grupper, der er væsentligt forskellige fra den, vi fandt før. Men lad os prøve at se på en opgave, I kan prøve at se lidt nærmere på. Og der skal vi se på den kinetiske energi, som bliver målt i joule. Vi skal se på en masse, der traditionen tro bliver målt i kilo. Vi skal prøve at se på tyngdeaccelerationen, der bliver målt i meter per sekund i anden. Så har vi en højde, der bliver målt i meter. Og vi har en hastighed, der bliver målt i meter per sekund. Godt. Så er spørgsmålet så,
Hvor mange grupper er der her? Prøv at skrive det i feltet. Når man skal løse den her opgave, så skal man først tælle antal værdier. Og den er, det er altid det, der er lettest, fordi vi har 1, 2, 3, 4, 5 for de forskellige. Altså e-kin, masse, g, højden og b. Det er så alle dem, der er kommet i spil her. Antal basisenheder, den er lidt sværere. For joule, det er faktisk ikke en basisenhed, den skal vi lige have konverteret til noget andet. Og den tager vi lige hernede. Fordi enheden joule, det er noget med kraft, altså newton, gange en strækning, og newton, enheden for newton, den kan vi finde ved hjælp af newtons anden lov, der siger noget med masse, det er målt i kilo, gange acceleration, meter per sekund i anden, og så gange det her m, der stod tilbage herover. Så enheden for joule, hvis vi skriver det om i SI-enheder, så er det kilo meter i anden per sekund i anden. Så når vi skal tælle basisenheder, så er det altså på den her måde, vi skal tælle det. Så lad os prøve at se, hvad vi kan tælle af basisenheder. Vi kan lige lave en liste over. Vi har kilo. Her. Kilo gik også igen hernede. Så har vi meter. Der dukker op sådan flere forskellige steder. Og vi har sekunder. Så er vi vist også ved at være hele vejen igennem. Alle enhederne har vi brugt. Så der er tre forskellige basisenheder. Og når vi så trækker de to tal fra hinanden, så er det med at få, at der er to dimensionsløse grupper. Hvis man ser på de enheder her. Godt. Så langt så godt. Nu har vi de dimensions, eller nu ved vi, hvor mange dimensionsløse grupper der er, men vi kan også prøve at se, om vi kan finde dem. Det er jo altid godt. Så nu tager vi lige den der med ned. Og så vil jeg prøve at vise jer en strategi for, hvordan man kan finde alle de her dimensionsløse grupper. Lige sådan der. Så slap vi lige af med det. Og den måde, jeg har tænkt mig at gøre det på, det er egentlig at lave en form for tabel, hvor jeg har alle enhederne med til at starte med, men listet op sådan under hinanden. Så først så har jeg e-kin. Og enheden for den, det var i joule, men det var også den her i kilo. Meter i anden per sekund i anden. Så havde jeg noget med masse. Der blev målt i kilo. Sådan der. Og vi har G. Jeg håber ikke det bliver alt for småt, så det ikke er til at læse. Meter per sekund i anden. Vi havde H. Der var målt i meter. Og vi har V. Der er målt i meter per sekund. Og ideen er så, at man eliminerer en enhed af gangen. Og for eksempel så kan vi så prøve at sige, at vi vil gerne fjerne. Vi kan bare prøve at tage kilo. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi tager en af enhederne, hvor der indgår kilo i. For eksempel kan vi tage den her med
med massen, og så fjerner vi den fra systemet. Men så det vi gør, det er, at vi ganger den på de andre steder, hvor der står noget med kilo, sådan at kiloen forsvinder. Og det eneste andet sted, der står noget med kilo på, det er heroppe under kinetisk energi. Og der står kilo i første, så hvis vi skal slippe af med kilo, så skal vi også dele med kilo i første, altså dele med meter heroppe. Så nu kommer vi til at se på størrelsen E-kin delt med masse. Sådan der. Og så må vi se, hvad der er tilbage af enhederne. Først stod der kilo gange meter i anden per sekunder i anden, og så delt med kilo, så kiloen går ud med hinanden. Og så er vi tilbage på, at vi har noget med meter i anden per sekund i anden. Alt det andet, det er præcis det samme. Så vil man være patentlig, jamen så kan man tage og kopiere det her over, og så skrive det her i næste kolonne. Og så kan jeg se, at vi er sluppet af med en af værdierne. Vi starter med at have fem værdier, og så tre forskellige basisenheder. Og det vi har nu, det er, at vi har fire forskellige enheder, eller fire forskellige størrelser, men vi har kun to basisenheder. Så vi har talt en af begge størrelser en ned. Og det kan vi så gentage en gang mere. Næste, vi gerne vil fjerne, det er sekunder. Jeg kan vælge, hvad det er, jeg vil fjerne vilkårligt. Det ændrer ikke på resultatet. Og der kan det være lettest at tage noget, hvor sekunder optræder i første. Eller i minus første i det her tilfælde. Så jeg tager den her streger. Den skal vi ikke bruge længere. Men så kan jeg bruge V til at slippe af med sekunder forskellige andre steder. Og hvis vi gerne vil af med sekunder i forbindelse med G, så kan vi prøve at se på, hvordan de to går sammen. Heroppe er der sekunder i minus anden, og det skal vi så have til at gå ud med sekunder i minus første. Så hvis vi prøver at se på, på størrelsen G ganget med V i minus anden, så kan vi prøve at se, hvad enheden for det bliver. Hvis vi tager V i minus anden, så bytter vi om på de her to, så der står sekunder per meter, og så det hele i anden. Så det bliver noget med sekunder i minus anden heropfra, og gange med sekunder i anden hernedefra. Og så har vi meter delt med meter i anden hernede, så det bliver meter i minus første. H'et her kan vi bare flytte med over. Det er næsten over til at bare at skrive det. Sådan der. Og så den sidste, den her op, det er den her E-kin delt med M. Og den kan vi lige prøve at skrive op heroppe også. E-kin. Den skal så deles med M, og vi skal også have V i anden med. Og det er sådan lidt af samme grund, som vi havde hernede ved G. Med at vi skulle af med den her sekund i minus anden. Og det der så står tilbage heroppe er enheder. Det er faktisk, at det her, det er en dimensionsløs gruppe. Fordi hvis man havde meter, eller meter i anden per sekund i anden, og så ganger v minus anden på, så får man sekunder i anden per meter i anden, og det går lige præcis ud med hinanden. Så heroppe, der har vi allerede en dimensionsløs gruppe. Så det var noget af det, vi var på jagt efter. Og så mangler vi at finde en til. Men nu stopper lejren med den her op, fordi den er vi færdige med. Der er ikke flere dimensioner, vi kan slippe af med. Men det, der så står tilbage, det er de to hernede, vi skal have sat sammen på en eller anden passende måde. Og den måde, vi kan gøre det på, er, at vi har meter i minus første og meter her. Og hvis vi ganger de to sammen, jamen, så er vi af med enheden. Så det bliver noget med H gange G gange V i minus anden. Som også er en dimensionsløs gruppe. Og på den her måde, så kan jeg se, hvordan vi ved at eliminere en variable gangen, kan starte med fem forskellige værdier og tre basisenheder, og så slippe af med en basisenhed, to, og slippe af med alle tre basisenheder, så ender vi tilbage med to dimensionsløse grupper. Dem jeg har understreget med rødt her. Så sådan kan man systematisk finde forskellige dimensionsløse grupper
til et sæt opgaver. Der er en ting, jeg lige skal bemærke i den her sammenhæng. Det er, at hvis man havde valgt en anden rækkefølge at eliminere enheder, end vi har gjort her med først kilo, så sekunder og så til sidst meter, så kan man også få nogle andre enheder herop. Eller man kan få nogle andre dimensionsløse grupper. De er stadigvæk rigtige, de dimensionsløse grupper, de ser bare lidt anderledes ud. Yes. Det var det, jeg gerne ville fortælle omkring dimensionsløse grupper og hvordan man finder dem. Jeg håber, I fik noget ud af det.